Dags. Jeg vil fortælle jer om Mars One, som er et hollandsk projekt, startet i 2011 af de to herrer, I kan se på skærmen. Det er en non-profit organisation, der har til formål at etablere en menneskelig koloni på planeten Mars. Kunstpause. Det inkluderer en envejsbillet. Ja, naturligvis. Det inkluderer en envejsbillet, fordi som man kan se her, så er det vældig, vældig dyrt at sende folk til Mars, men det er endnu dyrere at sende dem tilbage igen. Derfor envejsbillet. Hvorfor vil man gøre det her? Der er rigtig mange gode grunde. Nogle kloge folk mener, at det er et rent tilfælde, at vi stadig eksisterer, at jorden kunne være gået under af en af de her 4 årsager, blandt andet. Derfor så kan det være godt at have en backup af menneskeheden. Det er én ting, man kan opnå. En anden ting, teknologisk fremskridt. Vi lider alle sammen godt af nogle teknologiske fremskridt, som folk før os har givet os. Og det er en ting, som man også mener, for eksempel hvis man kigger på månelandingerne tilbage i slutningen af 60'erne, kom der rigtig meget ny teknologi ud af det. En tredje grund, det er den menneskelige motivation. Igen så kan man drage en parallel til månelandingerne. I dag der har vi et ordsprog, der hedder, vi kan sætte en mand på månen, så hvorfor kan vi ikke gøre et eller andet tilpas besværligt? Hvad så med en mand på Mars? Hele projektet bunder i bund og grund i awareness, public awareness, altså det, at vi alle sammen kender noget til projektet. Det gør, at vi er interesserede, det gør, at vi snakker om det, det gør, at vi har indflydelse på vores politikere og på folk omkring os. En af de måder, de vil skaffe penge på, vi snakker, ideen er, at det kommer til at koste omkring 6 milliarder US dollars. Og det kan nemt blive dyrere end det. Men en af måderne, man vil gøre det på, det er blandt andet ved at hente investeringer fra private firmaer, som enten kan få noget teknologisk ud af det, eller noget reklameværdi ud af det. I 2020 er det planen, at man vil sende en demonstrationsmission til Mars, ubemandet i første omgang, men som skal prøve nogle af de ting, der er helt grundlæggende for en kolonisering af Mars. De skal prøve, om man kan udvinde vand på Mars, og de prøve, om man kan dyrke grøntsager der. I 2022 vil man lande en rover, som skal finde ud af det ideelle sted og etablere en base. Den vil undersøge vandindholdet i jorden, den vil undersøge forholdene for solforholdene, for man skal udvinde energi af solen. I 2024 sender man en masse fartøjer afsted, som har selve basen, som skal samles i sig. Planen er, at der vil være 6 forskellige moduler, som laver alt fra life support til der, hvor folk rent faktisk skal bo. I 2026 er det så planen, efter den her base blev etableret og har været etableret et stykke tid, at man vil sende de første 4 mennesker afsted på en envejsmission til planeten Mars. Spændende nok i sig selv, men der stopper missionen ikke. Ideen er så i 2028, hver 2 år efter 26 måneder for at være helt præcis, sender man 4 yderligere. Og på den måde så er det en af de måder, som kolonien skal vokse på. Og målet er, at den bliver selvforsynende på et tidspunkt. Det her det var der er foregået indtil videre. I 2013 til 2016 så er der blevet udvalgt nogle personer, som potentielt kan blive sendt afsted. Der har været nogle online interviews, der har været nogle medicinske undersøgelser, og der har været personlige online interviews. I 2016, september, der kommer næste runde til at foregå, som vil være der vil både være nogle øvelser, hvor man skal finde ud af, hvordan folk arbejder sammen, men også hvordan de fungerer i isolation, for det vil være en stor del af missionen. I 2016 til 2026, cirka, der vil man så blive trænet yderligere. Hvis man skal være en del af den her mission, så skal man kunne alt. Altså, man har ikke nogen, det eneste, man har backup fra jorden, det er viden. Alt det praktiske skal man kunne selv. Der har været en masse kritik i medierne omkring det her. Det var det bedste billede, jeg kunne finde. Der er nogle forskere på MIT, som mener, at i 68 dage vil man overleve. Derefter vil folk simpelthen dø ikke af iltmangel, fordi de ikke kan optage ilt på grund af for lavt tryk. Der har også været en fyr, som var en af kandidaterne, som har været ude og udtale sig omkring, har kritiseret den måde, som kandidaterne blev udvalgt på. Det vil jeg lige stå et øjeblik, der bliver jeg hurtigt færdig. Men omvendt så er der også meget support fra rumfartsindustrien. SSTL, Surrey Satellite Technology, som er et etableret firma, der producerer satellitter, de har blandt andet været med til at lave nogle af de grundlæggende studier for, hvordan det her skal foregå. For nylig, der har Paragon Space Development, de har rent faktisk lavet et grundlæggende design for, det I kan se her i al sin simpelhed, for hvad gør man teknisk for, at folk kan overleve på Mars. Her der er, hvordan du rengør vand og udvinde ilt osv.
Her der er en ting, som jeg synes, man skal tænke over, et ordsprog, som jeg vil efterlade jer med. Og for dem, der ikke lige kan læse, så står der her: The universe is probably littered with the one planet graves of cultures which made the sensible economic decision that there is no good reason to go into space. Each discovered, catalogued, noget i en retning by the ones that made the rational, ja præcis her, made the irrational decision, underforstået dem, der rent faktisk tog ud i rummet. Tak.